die Haus hat er nie wieder hernommen. Nein, ich recht ihn. Ja, die gør ikke noget. Jeg synes bare, det lyder så ulækkert. Når man har været her et stykke tid, får man dårlig ånd. Fy for pokker. Hvad er det muligt, mand? Hvordan ved I, det er den samme? Er vi fortrolige? Det er vi vist. Han har en signatur. En signatur? Han skalperer den. Ja, det er nattevagt nede for 03. Alarmen er gået i gang. Vi udfordrer hinanden. Ja, du kan bede mig om alt, og jeg kan bede dig om alt. Den, der ikke tør, har tabt. Du skal garanteret bare møde en eller anden. Jeg tænkte på, hvorfor. Hvad fanden laver du? Martin sagde, at det skulle være med det samme. Du må altså meget undskyld med dig om din kæreste. Ja. Du må altså få ham til at holde op. Martin! Jeg vil ikke gøre dig unødvendig nervøs, men hvis det her er, hvad jeg tror, det er, så står der en meget farlig person i mørket lige bagved dig og ånder dig. Nej! Nattevagten kommer her i biografen.